det forestiller kunstnervinden Blunk, som kigger på et maleri, han er i gang med at udføre. Og det fortæller os, der kigger på det i virkeligheden, det er, at vi kan se et maleri fra bagsiden. Der er meget fint grunderet hvidt lærred, som er sømmet på en blindramme, som vi kan se, og vi kan se, der er kiler i. Og samtidig så kan vi også se forsiden af billedet inde i spejlet. Og der kan vi se, at arbejdet er påbegyndt. Der er lagt an med undermaling. Og så er den Gine, som har sådan en, måske en admiralsuniform på, det kan jeg ikke helt gennemskue, men den er trukket op med hvid maling og en lille smule sort. Og så skal det maleriske arbejde så fortsætte. Det er sådan noget, der er rigtig sjovt for en konservator at se. Man kan også se på staffeliet, hvordan Bens har malet nogle hunde, bare med sådan en hvid penselstreg på hylden af staffeliet. Indblik i den kunstneriske arbejdsproces, det kender vi især også fra Eckersberg.